Hvor er det? Det bliver spændende. Normalt så bevæger jeg mig i noget meget, meget hård rock. Så det her, det bliver sådan lidt noget andet. Og igen, jeg ikke har haft nogen lydprøvelse, og jeg har egentlig om lidt niveauerne her, så jeg håber, det bliver godt. Så tænker jeg, at Jimmy han klarer det. Jeg blev præsenteret som symfonisk rock. Jeg ved ikke præcis, hvad symfonisk rock er. Men det er sådan lidt... det jeg vil præsentere er det, man kalder sådan lidt sådan en lidt svævende fortælling. Sådan tre stykker, der sådan afløser hinanden. Med en masse rum og en masse ambience, så jeg tænker, jeg prøver igen. Det her, det er et lille hyggeting, så jeg håber, I får noget ud af det. Men ja, vi prøver. Thank you.
mega sjovt at prøve. Tak for, at I gad at lytte. Jo.